Jeg hedder Birgitte. Jeg kommer fra B. Dinesen Coach. Jeg er coach, og jeg arbejder med stress som speciale. Jeg arbejder med klienter, der enten har stress, der har nået at stoppe op i tide, eller der har haft stress. Det foregår enten som individuel coaching session i min klinik, eller også så foregår det som walk and talk i naturen. Stress er en invaliderende sygdom, som skal tages alvorligt. Omkring 35.000 danskere er dagligt sygemeldt med stress, og omkring 430.000 danskere har symptomer på alvorlig stress. Faktisk er stress så alvorlig en sygdom, at den kan true os på livet. Hvert år dør omkring 1400 personer af stress, og stress den kan ramme os alle. Men det, der er vigtigt at vide, det er, at med den rette behandling, så kan man faktisk komme videre, og det er her, jeg kan hjælpe dig. Du er måske slet ikke selv klar over, hvor grelt det står til. Faktisk er det ofte nære venner og pårørende, der kan se symptomerne på stress længe før du selv kan. De har måske kommenteret, at du har meget travlt, eller at du er blevet nærtagende. Det kan også være, at du selv er begyndt at føle dig ensom i andres selskab. Måske sover du dårligere eller mere. Det kan også være, at du er blevet afhængig af kaffe eller sukker eller sport. Faktisk er der rigtig mange symptomer, som vi sammen kan prøve at afdække. I perioden, før jeg selv blev ramt af stress, havde jeg enormt travlt. Jeg var mellemleder i en stor virksomhed. Jeg var uundværlig. Og jeg var perfektionist. Og så var jeg fyldt af overbevisninger. Kender du det? For at komme stress til livs, så skal der ændringer til. Så jeg kan hjælpe dig med at bryde de fast forankrede og måske meget uhensigtsmæssige mønstre, du går rundt og har. Jeg kan give dig kompetencerne til at bryde med dine overbevisninger. Jeg kan lære dig at finde og udnytte dine potentialer. Jeg kan give dig hjælp i forhold til dit syn på dig selv og på andre. Jeg kan lære dig at blive bevidstgjort om de muligheder, du har. Jeg kan lære dig at prioritere anderledes. For plejer, det duer ikke mere. Så hvad drømmer du egentlig om? Og hvad skal der til, for at du kan nå det? Jeg hjælper dig i din proces med varige forandringer, fyldt af selvværd i din personlige udvikling. Du bestemmer nemlig selv over din fremtid.